I denne video skal vi åbne tre forskellige slags Lucky Blocks, der bliver vildere og vildere igennem videoen. Til sidst skal vi hen i en arena med alle vores ting, hvor vi skal slås mod de farligste monstre. Og så skal vi jo også lige pranke Mikkel med en Lucky Block prank. Følg med i videoen. I dag starter vi på en kæmpe Lucky Block. Prøv lige at se her. Ej, jeg ved faktisk ikke hvorfor, men bagved mig er der en kiste, og vi skal lige kigge deri, fordi der er nogle ting, vi skal starte med. Der er en hjelm, en pickaxe, det sædvanlige, mælk og så videre. Men så prøv lige at se her. Tre forskellige Lucky Blocks. Og jeg kan godt love jer for, de er rimelig vilde. Men det som er specielt, ikke også? Nu skal jeg nok lige vise jer det, jeg tager lige min hjelm på her. Øj, det ligner en kongekrone. Nå, det som er specielt, det er, at der er en rigtig heldig Lucky Block. Og så er der en uheldig Lucky Block af hver Lucky Block, og dem kommer vi simpelthen til at åbne. Jeg har rangeret Lucky Blocksene, så vi tager dem her først, så tager vi dem der, og så tager vi dem der. Og vi skal lige hoppe herinde først. Bum, bum, bum. Lucky Blocks, det er jo simpelthen sådan, hvor at man har de her blocks her, og der kan være noget rigtig godt i de her blocks, men der kan også være noget rigtig dårligt. Og vi starter simpelthen med dem der, og det her, det er altså de bedste Lucky Blocks i Minecraft. Dem skal I glæde jer til, de gule der. Og jamen jeg tænker da bare, at vi starter med okay, sådan der. Hvad skete der? Ej, så var det bare en masse kaniner. Okay, vi tager den der. No way. No way. Prøv at se det svære her. Jeg kan også slå den kanin, der er helt derover. Se. Eller den, der er helt derover. Ej, hvor er det vildt det her. Der er simpelthen en bank herinde. Okay, hvad er det der? Halløjse? Nå, okay. Wow, hvad er det der? En hat eller hvad? Hvad står der? Jamen, jeg tænker da lige, at vi skal åbne de mega heldige Lucky Blocks her. Bum! Hvad var det her for? What? Ved I, hvad det her det er? No way! Jeg har fået Lucky Potions. Prøv at se der. Hold da helt op. Så skal vi åbne den mega uheldige Lucky Block. Åh nej. Hvad er det der? Lenny the Ash. Åh nej. Åh nej, det er en giftig snemand, står der. Gud. Hvad er det hernede? Hvad er det hernede? Så er vi i en lille svampeby, og vi har altså kun lige 6 af dem her tilbage, før vi kan gå videre til de næste Lucky Blocks. Og som I nok kunne se i starten, altså... Som I nok kunne se i starten, så skal vi altså kæmpe i en arena til sidst, hvor at... Hvor at vi skal kæmpe mod de vildeste monstre med det her Lucky Blocks her. Og så tænker jeg da også, at vi lige skal pranke Mikkel. Skal vi ikke det? Sådan en god Lucky Block prank. Det har vi ikke prøvet før. Jeg fik lige de her bukser. Det er fordi, nu er vi begyndt at åbne de her Lucky Blocks. Åh nej. Au. Stop. To på en gang. Gud, det hakker. Et grisehoved. Wait, what? Så... Nej. Og et kogehoved. Okay, kan vide, hvad der er hernede i. Hvad er der? Nej! Det er løgn. Nej! Det føles næsten, som om vi er kommet i himlen. Hvad skete der der? Nu spawnede jeg lige en masse regnbue for... Gud. Nej. Jeg gør det lige hurtigt. Til dag. Bum. Sådan her. Så gør vi lige sådan... De her, de er altid sjove. Medmindre der kommer... Hvad lavede jeg? Hvad skete? Rider jeg på en gas lige nu? Jeg rider legit på en gas lige nu. Au. Hvad delen er det der? Ej, det er et mobtårn. Gud, hvad er det der nu? Hvad er det der? Nu har jeg bevæget mig ind i et mærkeligt landskab, og jeg tænker, vi skal have åbnet de her to mega heldige Lucky Blocks, og den mega uheldige. Det var sikkert den der. Hvad er det der? Ej, hvor mærkeligt. Okay, så er der den mega heldige tilbage. Hvad er det der? Vent, er det en rollercoaster? Okay, det bliver spændende, det her jo. Ej. Wait, what? Okay, jeg prøver lige at sætte mig ind i den. Det kan jeg overhovedet sætte mig ind i den? Jeg kan ikke sætte mig ind i den. Fair nok, hvad er det? Og den sidste der. Okay, det var ikke særlig heldigt. Nå, nu skal vi til de bedste Lucky Blocks i hele verden. Det er nemlig Fortuna Lucky Block. Og de er altså gullige af en årsag. Det er ikke normale Lucky Blocks. Det kan I selv se her. Hvad var det, jeg fik der? Det er sådan en hjelm her, som giver mig... Au. Hvad sker der lige? Jeg synes bare, vi åbner de her mega heldige Lucky Blocks. Fik jeg lige en bazooka?
Jeg fik en bazooka. Jeg fik en bazooka. Okay, hold da helt kartoffelmos. Hold da helt godt. Ja, nu står vi så på en grøn Lucky Block, og vi har altså lige den mega uheldige Lucky Block tilbage. Gud, så... Ja, det er jo så typisk det der. Altså, hvorfor skulle den springe hele det her i luften? Nu står jeg jo her. Jeg har gået planken ud. Okay, det er gas. Vi kan bare lige være på det her skib her, mens vi åbner de 9 sidste. Prøv at se det der. Ej, for det er endnu en bazooka. Men det er 2 forskellige bazookaer. Hvad gør den her? Okay, den gør lidt det samme. What? Hvad er det der? No way. Jeg har fået jump boost. Fedt. Okay, det der, det var bare normalt gear. No, en tryllestav. Er ikke klar over, hvad den her, den kan? What? Gud, jeg ramte mig selv. Det er seriøst typisk, det der, jeg rammer mig selv med min egen tryllestav. Jeg drikker lige et glas mælk. Okay. Sådan der, der kommer en zombie. Planken mod, kammerat. Så væk, vi har 4 tilbage. Okay, ved I hvad, den sidste åbner jeg der. What? Det er jo sygt, det der. Vent, er det der en zombie med? Nej, au. Hey, kammerat, ved du hvad? Au. Okay, nu står vi hen ved arenaen, hvor vi skal kæmpe. Og det lyder nok lidt voldsomt i baggrunden. Det ser nok også lidt voldsomt ud, når vi kigger herude. Men nu står vi her, og jeg tænker altså lige hurtigt, at jeg skal have lavet noget chestplate i hvert fald. Det skal jeg lige have lavet, før vi går derud. Og sådan der. Og så tænker jeg lige, at jeg skal have sådan en strength potion her, fordi ellers så ved jeg snart ikke, hvad der sker med mig. Og er der flere? Der er repairing her, hvis nu vores ting går i stykker. Og så skal vi jo også lige pranke Mikkel her til sidst. Men jeg tænker, vi skal have den der med. Og så var det sådan cirka det, vi åbner. Go! Gud. Gud. Hvorhen er de? Deroppe er de. Der. Okay, det her, det er jo sygt. Hvad sker der med mig? Det er super. Sådan der. Okay, ved du hvad, kammerat? Sådan der. Jeg nakker dig. Jeg ramte den. Okay. Jeg dræber ham. Det var godt nok vildt. Nu er vi hen ved Mikkels hus, og prøv lige at se de her Lucky Blocks, jeg har på mig her. Det er en Delta Lucky Block, og jeg tænker lidt, Mikkels hus er her, det er rigtig fint og så videre, men han skal simpelthen prankes med de her Delta Lucky Blocks, som er rimelig vilde. Dem har jeg ikke set i den her video, men jeg kan love jer for, at de er vilde. Og vi kan jo lige åbne en lige om lidt, bare lige for at vise, hvad der er der i. Men jeg har taget en masse uheldige Lucky Blocks, og dem graver jeg simpelthen ned under her. Sådan der. Og herover også, og her. Fordi næste gang han så kommer forbi sit hus, ikke også? Ja, så er det game over. Fordi prøv at se her. Duk. Sådan der. Så kan han ikke gå ind i sit hus, uden at åbne sådan en Lucky Block. Fordi jeg kan lige hurtigt prøve at vise jer, hvad der sker herover, hvis nu vi sætter en Lucky Block der, og en Pressure Plate. Boom! Så, ej, hvad er det der? Sith Lord med et lyssværd. Altså, I kan godt se, Mikkel ikke også, han er lidt på skideren. Men apropos Mikkel, så har han altså uploadet en video, som er mega god. Og den kan du altså se med det samme, hvis bare du trykker lige her på skærmen. Det er en mega god video, og jeg synes selv, den er meget god. Så det kunne være mega fedt, hvis du vil gå ind og se den. Det vil både gøre ham og mig glad. Så tryk på skærmen, og ellers er der en link nede i beskrivelsen. Vi ses!